Der er begge en af dem. Fedt, mand. Jeg tror, de er trætte af os her. Det er sgu da meget godt team, I udspiller her ellers. Er du gal? Jeg har altså en god træfsikkerhed alligevel. Det kan godt være, at jeg ikke dræber dem, men er du gal? Jeg får altså god skade på dem. Altså, det viser mine score også lidt. Og det er altså måske kun halvt kill og halvt spawn, ikke? Oh, et kill mere. HS! Åh, Dixie, den tror jeg optager til dig, den der. De kommer lige ned foran os. Ja, nej, de kan ikke komme op til os heldigvis, men de kommer dernede, ja. Double HS, Dixie, den får du, den der. Det skider jeg på. Så du det? Dobbelt op, mand, de laser. Fuck, mand. Det var... Der blev jeg lidt tændt, det må jeg indrømme.